Mølser er der? Nej. Min bekymring i aften, det er, om folk det kan gennemskue, at det ikke er, som det burde være. Lige da vi skal rejse os op, der er jeg meget spændt. Og jeg kan også se, at folk tænker, hvad skal der nu ske? Jeg er lidt nervøs i maven. De syd- og sønderjyske familier har historisk set været meget igennem. Hvad enten det har heddet krig eller møgvejr, så er det hele blevet taget i stiv arm. Men nu har en ny trussel meldt sig. Klimakrisen. Som I jo nok har hørt, vil eksperterne have os til at avle færre kvæg, spise mindre kød og være mere klimabevidste. Og måske er du lidt skeptisk, ligesom mig, for hvor kommer egentlig de her køderstatninger fra, og hvordan bliver det produceret? Heldigvis for os, så har en række godt folk trukket i arbejdstøj for at afprøve forskellige former for klimavenlige fødevarer. I dette afsnit har Søren og Thomas fra Knallerklubben af Als Knejde inviteret klubben på et overdådigt tarteletmåltid. Vi er i dag på vej til Vejen, hvor vi skal besøge Naturlis fabrik, hvor de producerer plantebaserede mælkeprodukter. Og Søren, masterchef, skal jo lave veganske tarteletter i aften til gutterne. Og det bliver jo så rigtig spændende at se, om han kan snyde dem, så de tror, de får almindelige tarteletter. Det bliver spændende at se, om ikke vi kan tage pæs på den. Velkommen til Kadæs! Seks knejte startede en klub, der blev så fin. Der dufter altid af brændt gummi og benzin. Als Knejde, det er en knallerklub på Als, hvor vi er 44 medlemmer, og vi elsker at køre på vores gamle veteranknallerter. Og så har vi jo et rigtig fedt fællesskab, hvor vi mødes i klubben en gang om måneden som minimum. Og så laver vi en masse hyggelige ting sammen, og har jo så også nogle ting ved siden af, hvor vi samler ind til velgørende. Det er mig, der er masterchef. Jeg laver maden til alle klubmøder og til de arrangementer, vi har. Når vi har fællesspisning i klubben, så er der altid kød på menuen. Ja. Jo. Velkommen til Naturlig. Nu skal I ind og se, hvordan vi producerer fremtidens madkultur. Så skal vi lige klæde os lidt på til lejligheden. Hvor siger vi kan være egentlig? Nå. Okay. Ja, det var de største størrelser, jeg havde. Det skal nok gå. Yes. Sådan der. Velkommen ned til produktionen. Tak. Det her, vi producerer alle Naturligs plantedrikke. Det er produkter med ærteprotein. Det er produkter med hestebønneprotein. Vores projekt er egentlig, at alt det, vi bruger mest af hjemme i vores hverdag, hjemme i køkkenet, at det skal man også kunne få som plantebaserede produkter. Hvad laver I med hesteprotein? Med hesteprotein, det bruger vi i vores madlavningsflødealternativ. Okay. Den indeholder hestebønneprotein, ærteprotein og havre. Okay. Og en lille dash af hvide peber. Det er lige, og I ved. Ja. Lige på toppen der. Til forskel fra en liter komælk til en liter plantedrik, så er forskellen jo, at klimaaftrykket fra en plantedrik er lavere end komælk. Vi bruger afgrøderne, der vokser ude på landmandens marker, og det kan vi lave plantedrik ud af. En tartelet, det er jo en meget klassisk ret, og vi har nogle brødre i klubben, som godt kan lide den traditionelle, så jeg er meget spændt på, hvordan det tager imod den. Jeg er ikke i tvivl om, at det nok skal komme til at smage. Ja, nu må vi se, hvor godt det smager. Det er jeg spændt på. Jeg er meget spændt, det må jeg sige. Al plantedrikken, den kommer i rør ned her og bliver fyldt i den her rulle, I så henne for enden. Det er en malkmaskine, ikke? Det er en malkmaskine jo. Hold da kæft. Og det går stærkt. Ja, det går stærkt. Bare det, at de tager den her udfordring på sig, at de faktisk vil servere det her, uden at fortælle resten af klubben, at det er plantebaserede tarteletter. Det viser jo et mod og en karakter af en helt anden verden. Altså, det er jo fuldstændig fantastisk. Der er den. Fuldstændig frisk for fad. Jeg glæder mig til at forsøge på at snyde gutterne, og håber på, det lykkes. Ja, er du klar til at køre hjem igen? Ja. Jamen, det bliver spændende at skal prøve, hvordan det er at stege plantebaseret kylling i. Og så bliver det jo spændende at se, hvordan det her det opfører sig som imiteret fløde. Det er så sojadrikken, der kommer i her.
kan da godt lige frygte, der er et par stykker, der ikke gider at spise det her. Det er der ingen hemmelighed. Det sjoveste er vel, hvis der ikke er nogen, der opdager noget. Men det værste det er vel, hvis alle de tænker, hvad er det for noget? Det er da ikke almindelige tarteletter. Det bliver saftsus med spændende, om de gider æde det her. Jeg kan godt mærke nervøsiteten. Der begynder at komme pres på nu. Der er tryk på fra gutterne. På det tidspunkt, hvor vi begynder at spise, og hvor der ikke er en kæft, der åbner munden og siger, at det smager helvede til, eller at de kan smage det plantebaseret, eller det er jo genialt. Altså. Skål. Det smager bare skide godt. Og så er det tartelet. Se hvor flot han lægger kylling. Det er dansk kylling. Dansk gårdkylling. Det er dansk gårdkylling. Det er økologisk dansk gårdkylling. Ja, tak. Jeg glæder mig til at afsløre vores lille hemmelige mission, og jeg er også spændt, fordi jeg er også spændt på, hvordan folk reagerer på det. Det er sådan rimelig glad for, at det smager godt, og det smager kylling, og det er alt muligt. Men det her det er faktisk plantebaseret. Det er vegansk. Tommy, det er rigtigt. Og det er det. Det har været. Og det er jo med havrefløde, og det er med sojamælk. Ja, det er noget soja. Hvad er det? Sojaprotein? Ja. Det der kylling. Er det fordi, vi skal på kur? Det er faktisk ikke en kylling, så. Nej. Jeg skal komme med. Glens kæbe, når den falder ned, så er det sgu fordi det smager godt. Det er det. Og måske i virkeligheden chok over, at det var så godt. Jeg skal ikke have mere. Vi er blevet taget i røven. Ja. Godt og grundigt. En ordentlig... Jeg følte mig overtaget i røven. Ja. Jeg var fandme overrasket. Det var Jeg tror, det var en joke til at starte. Ja. Hvis I nogensinde gør det, igen, ikke også? Så er det godt tilbage. Jeg synes, det var sjovt. Jeg var lidt spændt på, om der var nogen, der ville blive lidt sure eller noget, men det synes jeg ikke, der er. Folk har taget det med et smil på læben. Og det der med, at det ikke var kylling, det forstår vi ikke. Og vi forstår det stadigvæk ikke. det har vi ikke lige prøvet før. Kunne I finde på at lave det selv derhjemme? Nej. Det kunne jeg godt. Prøv at høre, det er fuldstændig som at sidde og spise helt almindelige tarteletter. Det er ingen forskel. Servus. Skål! Skål! Hvad så? Skål! Kunne det æs? Det kunne det da, det var lækkert. Det var mel, der var. Jeg blev en lille bit smule stolt, fordi det var angstprovokerende for mig at skulle lave noget mad, som ikke kan noget til, og så få den reaktion. Det var et godt skulderklap. Det var det. Er nogen, der Skal du have pizza? Det var det. Så kommer pizza. Hvem fanden har bestilt pizza? Det var meatloaf og pizza. Ja.